tell my friends that I'll be over here. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, I ask myself, what am I doing here? Hej alle sammen, i dag skal jeg til den genfundne bro. Så ja. Vi ses nok bare derude. Hej. Hej, nu er vi kommet. Så ses vi bare, når vi er nede ved broen. Hej. Laver du lige? Det bliver ikke en rapper. Det er når du spiller Pokémon. Jeg ligger en rapper til lige. Altså i spillet. Nej. Jeg går snart over. Ja, vi ses når jeg har spillet et Pokémon, når vi er kommet helt derhen. Er vi har. Og vi bruger. Jeg tænker at der er kørt et tog herover. Har det? Ja. Se. Altså det var en togbanebro engang. Men så fik man nye tog, og man vil have nye skinner til de her nye store brede tog. Derfor kunne man ikke bruge. Altså nu vil vi lige gå ned sådan derover, hvor andre de andre står derover. Og derover. Så nu går vi lige ned under bare lige for at se, hvordan den ser ud. Det er jo det. Hvad? Har du taget billeder? Nej, videoer. Og lækre. Du skal prøve en af dem her. Hvad er det for nogen? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg synes, det smager godt. Rød snacks. Salt. Nej. Smager ikke godt. Det bliver taget lige derovre. Prøv med. Ja, det er det. Hvem har ikke fået? Jeg har fået meget. Hvor mange må man få af dem der? To af dem der, tror jeg. Jeg har kun fået. Jeg kom til at tage tre af dem der. Jeg har ikke fået en. Jeg har kun fået en af dem her. Og så har jeg fået en af dem derovre. Sæt dig. Ja, skal Molly ikke have lidt mad? Vil du have den sidste der, eller skal jeg? Mor, har du kun fået en af dem her? Så er det din. Jeg har fået to af den der. Har du kun fået en af dem der? Jeg har fået to af den der. Og så har jeg fået to af dem der. Jeg væltede den, men der røg ikke noget ud. Som sidst med der. Som der. Slask. Slask, ja.
selvstændig. Mm. Det er nok godt sammen med kanalen. Hey, det kan vi da prøve i aften. Sammen med dit, jeg tror. Hvad? Åh, oh, det kan vi da prøve i aften. Tak, Sine, for dit. Ja. Ja. Det var bare lidt fint. Så længe vi er fyldt med rynker. Jeg kan høre fugle, jeg kan høre vandet. Hvad for en lyd synes du, der er den smukkeste lyd, du overhovedet har hørt i dag? Vandet. Det synes jeg faktisk også. For vandet. Det fylder kloden mest. Der vil jeg gå, hvis jeg med dig. Og så falder du bare i vandet. Wait up. Jeg går på sten, hvis I gerne vil se det på YouTube. Det er faktisk en virkelig god lyd på her. Nå, men nu skal vi hjem. Så jeg tror bare, at vi sådan ses derhjemme. Hej. Hej, nu er vi lige kommet hjem. Og det var en rigtig, rigtig, rigtig spændende tur. Jeg kommer nok til at vlogge alle de ture, vi skal hen. For eksempel styr sommerland, eller sådan nogle steder, eller sommerhus. Det ved jeg, vi måske skal. Vi prøver at kigge på et sommerhus. Og så er der også nogle andre steder, vi skal, måske skal hen og sådan noget. Ja, I kan lige få nogle... Ja, I kan lige få nogle billeder og sådan noget. Ja, og så ses vi. Hej!